Hej og velkommen til tredje del i den her serie af videotutorials fra Nella Vision, som omhandler, hvordan man laver et Flash-website the right way. I det her afsnit der vil jeg vise jer et rigtig snedig programmeringsfif, nemlig kombinationen af det, der hedder arrays og loops. Ved hjælp af arrays og loops der kan man gentage funktionalitet, og på den måde gør koden meget mere kompakt og nemmere at håndtere. Den måde, man konstruerer arrays og loops, er fælles for rigtig mange programmeringssprog. Ikke bare ActionScript, men også noget som PHP og JavaScript. Da vi sluttede sidst, så vores ActionScript-kode sådan her ud, hvor vi havde kodet funktionaliteten ind for den første knap i menuen. Vi havde lavet tre eventlistenere, en mouse over event og en mouse out event og en click event. Og vi har lavet tre tilhørende funktioner til hver eventlistener. Men vi fandt også ud af, at vi ville få rigtig meget kode, hvis vi skulle sætte den her funktionalitet op for hver knap. Og derfor vil jeg nu prøve at putte knapperne ind i en array. Så nu har jeg simpelthen fjernet alt det kode, vi lavede sidst. Og nu vil jeg så gå i gang med at lave en array. Først vil jeg lige forklare, hvad en array er. En array det er grundlæggende en variabel, som kan indeholde mange værdier. For at forstå sådan en multivariabel eller en array, så kan det være, at jeg lige skal vise, hvordan man sætter en helt almindelig variabel op i ActionScript. Jeg starter med at deklarere variablen ved at skrive var, og så skriver jeg navnet på variablen. Jeg kan bare lave en tekststreng, så jeg kalder den myString, og så skriver jeg strengen her. Jeg kan bare skrive halløjsa. Nu kan jeg simpelthen få adgang til den her tekststreng i min kode ved at skrive navnet på variablen. Jeg kan lige prøve at skrive trace myString, og så compiler jeg lige her, control enter eller command enter. Og så kan I se, at den udskriver tekststrengen heroppe, halløjsa. Nu kan vi så prøve at kombinere flere tekststrenge ved hjælp af den her specielle type af variabel, der hedder en array. Og den deklarerer vi ved at også skrive var, og så giver den et navn, og jeg kalder den myArray. I modsætning til da vi lavede tekststrengen, så skal vi her også fortælle Flash, hvad for en type variabel der er tale om. Så der skal vi skrive colon array, og vi skal også skrive lige med new array, sådan så Flash ved, at det er en ny array, og vi ikke er ved at ændre på en eksisterende array. Til gengæld så kan arrayen her indeholde alle mulige datatyper, og vi kan bare starte med simple tekststrenge. Jeg kan lave en liste over mine familiemedlemmer, så jeg skriver Elias i quotation marks. Og så skriver jeg et komma, Pelle med double quotes. Og jeg adskiller hver tekststreng med et komma. Så skriver jeg Sille og min mor Bente. Det super smarte ved det her, det er, at nu har jeg faktisk deklareret fire variabler i en. Og jeg kan gå ind og behandle dem, som om det var individuelle variabler, ved bare at kalde på min array, og så skrive det korresponderende nummer til den tekststreng, jeg vil behandle. Og jeg kan lige demonstrere det her ved at skrive trace, så skriver jeg my array. Og så inde i sådan nogle square brackets, skriver jeg så nummeret på den tekststreng, jeg vil have skrevet ud. Hvis jeg for eksempel vil have den til at skrive Pelle ud her, så skulle man tro, at jeg skulle skrive 2. Men computer, de tæller fra 0, så Pelle er altså nummer 1 i arrayen. Så inde i mine square brackets, der skriver jeg 1. Så afslutter jeg lige linjen med semikolon og compiler, så kan vi se herovre i outputtet, at der står Pelle. Og hvis jeg vil udskrive en anden streng fra arrayen, så går jeg bare ind og ændrer nummeret. Nu
Nu ændrer jeg det til 3, og så compiler jeg, og så står der Bente i outputtet. Så på den her måde har vi altså lavet et program til folk, der ikke kan huske, hvad deres familiemedlemmer hedder, som kun kan huske numre. Og jeg håber, I har forstået, hvordan sådan en array fungerer nu. For vi skal selvfølgelig bruge en array i vores hjemmesideprojekt her, hvor vi sætter knapperne ind i. Som jeg sagde før, så kan en array indeholde alle mulige datatyper, og også de instance-navne, som vi har givet vores knapper. Og i vores tilfælde, der går vi helt amok, for vi skal faktisk bruge 2 arrays. Vi skal også bruge en array til de adresser eller URLs, som knapperne skal navigere hen til. Og det er bare navnene på de forskellige HTML-sider, så der kan vi også bruge tekststreng. Og jeg har snydt lidt på forhånd og paster lige en array ind med HTML-adresserne. Og I kan se, at det er relative adresser, men vi får senere kædet hele den absolute sti ind. Så paster jeg en anden array ind, og den indeholder de instance-navne, som knapperne har. Og instance-navnene skal altså ikke stå i quotation marks. Det er kun tekststrengen, der skal det. Nu skal vi så i gang med vores for loop, og det tog mig et godt stykke tid at fatte, hvad sådan et egentlig gør. Jeg synes, den nemmeste måde at forstå det, det var ved at tænke på, at det egentlig minder meget om et if-statement. Jeg kan lige hurtigt vise, hvordan man laver et helt basalt if-statement. Så jeg skriver if, og så nogle parenteser, hvor der skal stå de konditioner, der skal være gældende. Og der skriver jeg, if one is less than 2. Og så inde i mine curly brackets her, skriver jeg så den kode, der skal afvikles, hvis de her conditions, de er sande. Og der skriver jeg bare, der skal den så trace en eller trace one is less than 2. Så afslutter jeg med semikolon og compiler. Og fordi vores konditioner er sande, så udskriver den one is less than 2. Et for loop er konstrueret ligesom if-statementet på den måde, at der også er conditions og så kode i curly brackets, der skal afvikles. Men i modsætning til if-statementet, som afviklede koden, hvis konditionerne var sande, så afvikler forloopet kun koden, så længe konditionerne er sande. Det vil sige, at forloopet går tilbage og tjekker konditionerne, efter den har kørt koden, og ser, om de stadigvæk er sande. Jeg har lavet forloopet, vi skal bruge i forvejen, og som I kan se, så er den kode, der skal afvikles, så længe konditionerne er sande, det er, at der skal lægges vores eventlistenere på de forskellige movieclips. Nu bliver de bare lagt på den array med vores knapper, der hedder bots, i stedet for. Og jeg skal lige huske at afkommentere arraysene. Hele magien i det her, det sker inde i vores conditions her. Der har jeg startet med at lave en variabel, som jeg har kaldt A. Og det er typen onInteger. Det er bare et nummer. Og det nummer, det skal vi bare bruge til at sammenligne med. Og så kommer de egentlige conditions her, hvor jeg siger, så længe vores nummer A er mindre end længden på den array, der hedder bots, så skal koden køres. Og bagefter har jeg skrevet A++. Det betyder bare, at den også for hver gang, den tjekker, om vores conditions er sande, så lægger den et helt tal til værdien A. Så næste gang loopet kører, så er A altså lige med 1, og når det kører tredje gang, er det lige med 2, og så videre.
og på den måde bliver koden kun afviklet, så længe at A er mindre end det antal knapper, der er i vores array. Jeg vil lige hurtigt sige, at den her buts.length, det er altså en property, der viser, hvor mange knapper, der er i arrayen. Koden vil virke på samme måde, hvis jeg havde skrevet 4, men ved at bruge den her property, så behøver jeg ikke at ændre 4 til en anden værdi, hvis jeg senere tilføjer flere knapper i min array. Det smarte ved det her, det er jo, at alle vores knapper heroppe, de har et unikt nummer i arrayen, og det nummer, det svarer til vores a-variabel. Så ved at skrive arrayen, og så a i square brackets, så første gang loopet kører, så bliver der lagt eventlistener på det første movieklip i arrayen, og næste gang loopet kører, så bliver der lagt på det næste. Se, vi skal jo også have kædet vores URL array sammen med vores knap array. Og det gør vi bare ved at tilføje endnu en linje kode ind i forloopet. Og der skriver vi bare igen for hver instance i arrayen. Tilføjer vi en slags child variable eller child property, som vi kalder full URL. Den består dels af stien til folderen på serveren, og så for hver enkelt knap, altså for hver enkelt bots square bracket A, tilføjes URLs square brackets A, altså den korresponderende adresse. Phew! Hvis I har fulgt det så langt, så har I fortjent en kop kaffe, eller hvad I nu belønner jer selv med, fyld crackpipen, fordi nu har vi overstået det værste. Vi mangler kun lige vores funktioner nu. Men hvis I har forstået det her, så er I nået rigtig langt, fordi nu har vi simpelthen sparet rigtig mange linjer kode og gjort vores script meget, meget mere effektivt. Jeg paster lige hurtigt funktionerne ind, og som I kan se, så ligner de meget af dem, vi havde i forrige afsnit. Vi har vores klik-funktion her. Jeg tror, vi kaldte den nav home dengang. Det er den funktion, der nu hedder den bot-klik. Det lyder lidt frækkere. Det er den funktion, der bliver trigget heroppe af den her event-listener og navigerer til siderne. Og takket være forloopet, så virker den her funktion nu på alle knapperne. Hernede har vi skrevet det kode, der skal afvikles i funktionen. Vi har brugt den indbyggede ActionScript-funktion, der hedder Navigate to URL. Så har vi skrevet New URL Request. Men så har jeg udskiftet den fulde sti her, da den jo skal ændre sig afhængig af, hvad for en knap man trykker på. Så har jeg skrevet e.currentTarget, og så vores child-variable, eller hvad man skal kalde den. Jeg ved ikke, hvad den tekniske term er. Full URL har vi i hvert fald kaldt. eCurrentTarget, det betyder sådan set bare, at det er det objekt, som der har trigget funktionen, og det vil sige altså den knap, vi har trykket på. Og det samme gælder hover-funktionerne. Her har jeg udskiftet movieklippets navn med eCurrentTarget, og så var det play på hover-over-funktionen, og go to and stop frame 0 på hover-out-funktionen. Men lad os bare prøve at teste det, og hover-knapperne virker tilsyneladende. Der er sket noget med min screen recorder, så det flimmer nok på YouTube. I virkeligheden ser det sygt ud. Klik-funktionen virker også, som den skal, når jeg trykker på home-knappen. Så kommer jeg ind på min server, på min file not found page, fordi der selvfølgelig ikke er lagt noget op endnu. Men hvis vi ser på adresselinjen, så kan vi se, at det er den rigtige URL. Det samme gælder About-knappen. Vi kan se, der, når jeg trykker på den, så står der About heroppe. Tiden flyver, og det var alt, hvad vi nåede i det her afsnit. I næste afsnit der vil vi prøve at embedde vores Flash-filer i HTML-sider. Tak fordi I så med.